Her har vi så Gorms gamle hytte. Den er... Det var jo en fin hytte. Men nu skal han flytte. Så nu skal vi ned og se hans nye hytte. Ja. Nye hus. Gorm, han har altid radioen kørende. Der er Gorm jo. Det er så. Ja. Hej med dig. Her er video. Hej. Her er video. Gorm, han har altid... Han er... Nej. Jeg kan tage fotografiapparatet med, så kan jeg tage nogle billeder af huset. Ja. Det har jeg slet ikke gjort. Den. Hvid vinkel. Fin have. Det var dengang. Nu skal vi ned til et nyt hus. Her ser vi filmen. Gorms nye sted. Gorms nye sted. Nej, hvor er det fint her. Og se, man kan sidde hernede og spise morgenmad. Lidt faldefærdigt, men smukt. Og hvad er her den anden vej? Hold da op. Der er et helt hus der. Er det Gorms hus, mon? Eller er det herinde? Det er herinde, det er Gorms hus. Gorms nye hytte. En hytte. Ah, det er stuen. Hold da op, mand. Det er jo bare super, det her. Der er ingen, der skal komme og sige, at det her, den hytte ikke er... Det er jo et scoop, jo. Det er jo et scoop. Det er jo rent scoop, det her. Nu skal jeg lige den her støvsuger sætte ned her. Den her slange her, skal vi lige se her. Der, den, der. Så det ikke bliver så rystet. Hvad ser vi her? Vi ser et rum. Et lille rum. Nej, et lille rum. Det er nærmest soverum måske. Der er en knagerække og ikke andet. Og et fjernsynskabel. Og nogle meget ultra grimme rør. Men et meget smukt gulv for øvrigt, vil jeg sige, ikke? Og badeværelset. Det er faktisk rigtig flot. Og der er et lille spejl der. Meget flot spejl. Jeg synes, det er ikke tørset. Og brugskabine. Meget fin brugskabine. Ja. Og en vaskesøjle, som vi kalder den på Bornholm. Og et til lille spejl. Nej, hvor er det flot her. Det er flot. Indbygget skabe. Ja, det er flot. Det er sgu da lækkert, altså. Det her vil have mit computer. Og her foran. Og der er nemlig et stik. Okay. Og et ekstra telefon. Gud, der er jo et computerstik i forvejen. Ja, det hele er i orden. Nej. Det er da et fedt sted at sidde ud her. Ja, for du... Bortset fra, at du bruger noget af vinduet. Du kan se. Ja, for fanden. Ja, det er meget rart. Ja. Så der er udsigt til vandet her. Man kan se vandet derude et sted. Og køkken. Der kommer køkken. Ja. Der er en indbygget skabe der. Skabe, ja. Og køleskab. Ja. Flot. Med frys. Og så er der køkken. Fedt lille køkken, mand. Og vaskemaskine. Og en lille opvaskemaskine. Nej, hvor blæret. Og en fed ovn faktisk. Meget lille blus, men lækkert, ikke? Nyt. Jo. I forhold til det andet gamle lort, undskyld jeg siger det. Nej, det er ikke. Og et køkkenbord har du også plads til. Ja, der er det dit? 2 stole. Nej, det får jeg sikkert lov at love. Nå. Det er sgu da meget godt. Flot. Det er lyst og alting, og sådan nogle lækre hylder heroppe også. Så går der trappe ned til stuen. Okay. Og der er også en udgang til haven gennem stuen. Der er også en... Og der er det tæppe, du snakkede om, du lige skal have... Ja, du kan prøve at se, der er også en udgang her. Det er fedt. Ja. Og der er sådan et fjernsyn her, og det store bord og en sofa. Ja. Fornemt. Frygteligt tungt nok. Ja. Det er lidt ligesom det andet. Sådan lidt ligesom samme stil. Lidt billigere i det, ikke? Men stadigvæk altså fedt på den måde, at vi lige prøve at gå ud her. Og så en super sej slås har du på der. Der er virkelig sikkerhed på her. Og så et tag, der ikke er utæt. Hvor er det dog en fordel, ikke? Så det ikke driver ned af vinduerne fucking hver dag. Der er en lille smule regn. Og der har været en brændeovn engang, hvor du kan se, der er skorsten der. Ja, okay. Det kan jeg også se her. Det kunne man sikkert, ja. Nå ja, der er hullet.
Det er bare blevet knaldet til med en plade, ja. Okay. Og så er der også et underligt hul her. Prøv at se. Der er lige plads til buddhaen, mand. Og alteret. Det er meget fedt. Sådan noget der, det er sjovt, ikke? Jo. Hvor går vi ned og bader henne? Det er hernede, vi går ned og bader, ikke? Vi skal se Gorms hverdag her. Gorm, han skal herned hver morgen, skal han her. Så er det sagt. Nu kommer der en bil. Ja, det er jo til storbyen, det her i forhold til... Det er simpelthen fuldstændig storby. Godt med fiske her. Det er havn. Ja, det ser vi havn. Kan du få det? Der er nogen, der står ude. Så skal vi gå ud og se. Det er snart. Lille havn. Og det siger vi. Det er herude, du skal bade. Her den vej skal vi bade. Vi prøver at holde det stille kameraet. Så går vi ned der, hvor Gorm skal bade. Når vi bader, hvor skal vi også. Her. Badegård. På Gormbade. Strand her. Ja. Toilet og bad. Der er det hele her. Hunde på stranden forbudt. Jeg snakker altid utrolig meget, når jeg laver video. Jeg siger altid alle mulige dumme ting. Der er optimistjollerne ude at sejle. Alle optimisterne. Yes. Optimist. Der vil du bo. Bonjour, monsieur. Samme som at sige, jeg ved ikke hvad. Bade i havnen. De må da være vanvittige. Der står også, det er forbudt. De må da være vanvittige, de gallere, og sige sådan noget til os romere. Fuldstændig sindssygt. Og man vil bare hellere... Jeg skal ikke blive optimister derude, du. Man vil hellere identificere sig med gallerne end romerne. Det vil man. Det kan godt være, du har ret for. De skøre, de ridder. Og optimisterne, dem kan man se derude i fjerne. Ja. Det hele det gynger lidt her. Det kan fungere. Vi fungerer. Sverige. Der. Der er optimisterne ude. Man kan sgu da næsten ikke se dem herfra, hva'? Kan du zoome dem ind? Så kan man se, at lille optimist ligger og krydser rundt derude i Høresund. Høre! Fandme pas på, du. Det kan sgu gå galt med den slags her. Det smager godt, men altså for satan det. Og lille skib. Ja.